Hej! Hej! Og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave banankage. Så det vil vi bare se at komme i gang med. Ja, Ida hun var lige lidt sulten. Vi starter med at lave sådan en lille hyggeskål, som vi kan gå og spise af. Det vi skal bruge er bagepulver, 3 æg, 3. ja, Vaniljesukker. smør, normal sukker, Og hvedemel. og hvedemel. Og Banan. Banan. Ja, og så selvfølgelig noget mørk og lys pølsechokolade, som vi skal smelte. Men vi skal bruge mest af det her. Mørk. Ja. Okay. Toodaloo. Så har vi fået taget vores 3 æg i hernede. Og 170 gram sukker. Normalt dansk sukker. Ja. Og nu skal vi lige have 2 teskefulde vaniljesukker i. Så vi går bare i gang med at piske. Så nu skal vi have mel og bagepulver ned i den her æggesnaps. Og det gik ikke så godt. Der skulle 125 gram, der skulle i, og jeg kom til at hælde 250 i. Så spildte på gulvet, så hun skulle stå så. Ja. Så nu hælder vi bare det her ned i. Nu hælder vi bare det her ned i. I må lige råbe, så I kan høre os. Jeg har målt smøret af, og der skal være 100 gram mel. Så smider du bare oven på den der vægt. Okay, der sker altså ikke lige noget, så vi lige... Jo, der var præcis 100 gram. Så det er perfekt. Det skal hakkes, så vi kommer bare tilbage, når vi har hakket det. Så, nu har vi fået alt det hakkede smør med i den her bøtte ting. Skål. Så nu skal det piskes. Så, Emma står lige og moser en banan, der skal Det er... Ja, og så har jeg lige gjort det her blåt. Vi vil godt have blå banankage. Vi gider ikke have normalt. Så vi er bare tilbage, når vi skal have bananen ned i og Det skal det sammen. nu. Så skal vi i gang med at lave vandbad. Ida hun proppede et stykke mørk pålægtschokolade og en håndfuld lys. Men det var fordi, der ikke var noget mere. Og vi har også sat, vi har også sat vores kage i ovnen. Så der skal den stå i indtil videre 50 minutter. 55 Ja, i det hele. Og hvor mange grader var det? 175. Men der er kun 50 minutter tilbage, så det er ingenting. Ingenting. Så skal man sætte det på det sådan nogenlunde ved 9. Og så skal det bare stå der, indtil chokoladen smelter. Også det højeste ved 9, men... Ja, så det skal bare nogenlunde være der omkring 9. Det var alt for vores video, så hej! Hej. Så, nu har vi fået pisket det her lort. Det tror jeg, vi får.
Juliet. Jeg kan æde den der lampe.